Two drinks, €6, free shisha, free champagne. Guys. Hvad skal vi sige? Har jeg manuskript? Nice. Carla, må du færdig? Vi er 5 piger, der er taget til Madrid for at undersøge alkoholkulturen dernede og sammenligne den med vores egen herhjemme i Danmark. Ankommet i Madrid. Lufthavn. Klokken 20. 10 minutter på disk betyder, at jeg kan bruge alle 10 minutter bakker. ind. Og vi er trætte, og vi skal over til hotellet. Ja, bagageclaim. Let's go. Der er en stor del af Asien, der faktisk er muslim. Det er jo sjovt nok, det var det der. Det ved jeg ikke, men jeg filmer nu. Første dag i Madrid. Vi er klar, vi vil opleve noget. Vi har allerede drukket en sangria i dag. Alkoholkulturen blandt unge i Madrid ligner meget den, vi også ser blandt de danske unge. Grænsen for, hvornår man må købe alkohol, er den samme i begge lande, det vil sige 18 år. Den største forskel er, at man ikke må drikke på gaden i Madrid. Og forældrene i Madrid har også en tendens til at være noget mere strikse end de danske, når det kommer til alkohol. Dette gør det svært for de unge under 18 at finde et sted at feste og drikke. Okay, well, in Spain we have it, our culture traditionally. We drink beer and wine. This is part of our lives, so we are very used to it. Teenagers, for instance, they start drinking alcohol when they are more or less 15, 16 years old, but this is not a lot. So in a bar, in a restaurant, well, and they're 18 years old, they are not allowed to drink alcohol. So when they are teenagers, they drink and they don't know the way to drink. So they buy drinks from the shore or from a shop, and they go to a garden, to a park, and they organize a party. Like botellón, we say. Botellón, from bottle, big bottle. Vi har gennem troværdige facts fra vores turguides fundet ud af, at de spanske unge, de ikke må drikke uden på bar, fordi de ikke er 18, og det er meget. Du kan få en bøde på 600 euro. De drikker derfor ude i parker, og de køber billige, store øl for dem her. Inden vi går videre med de unges alkoholvaner, tager vi et kig på Spaniens store vinproduktion og undersøger den våde og den tørre alkoholkultur. Kommet til Osborg, som er Europas største vinproducenter, og vi skal ud og se deres store produktion af vin og handle spansk vin. We have 1,046 hectares of land and more than 700 with vineyard. We are between two different mountains in a valley, and the temperature during the summer is quite hot. So it's well, the problem is that it doesn't change too much from day to night. So the grapes mature sooner than in other places, than in other regions, okay? So that's why we start a month earlier than in other regions. This, what I have at my back, is the way we have planted all the vineyard. It's called in Spanish espaldera, and it's this two wooden stick that support three guys. Hun fortalte mig, at klimaet her er rigtig godt til at plante vindruer, fordi det ligger helt udeklart mellem to bjerge, så klimaet ændrer sig ikke lige så meget fra dag til dag. Samtidig kan kontrollere klimaet, hvis det er vindruer, så de kan få lige så meget vand, de beskytter sig selv på den måde, men de kan få dem til at vokse op. Vores generelle opfattelse er, at spanierne går rigtig meget op i deres vin. Osborn-familien ejer bare en af de mange gårde i Spanien, der dyrker mange forskellige typer vin, som ofte ses på supermarkedets hylder. Inden for alkoholkulturen, der skelner man mellem både den våde og den tørre. Forskellen mellem den våde og den tørre kultur, det er, at vi i Danmark, der har vi den tørre, eller vi har faktisk en blanding, men i lande som Norge eller Sverige, der har man en kultur, hvor at
man drikker rigtig meget til begivenheder, som ofte er i weekenderne eller til fester, og der drikker man rigtig meget, i stedet for at drikke til måltiderne. I Danmark, der har man en god blanding. I Spanien har man det, der kaldes en våd alkoholkultur. Det vil sige, at man ofte nyder et glas vin eller en drink til maden. Så vi har prøvet at rette os ind efter de spanske vaner. Og til vores mad har vi derfor bestilt sangria og en hvidvin. Lære noget om, hvordan de unge fester og noget deres drukkultur, og prøve at opleve det på egen krop, hvis man kan sige det der med. Så ja, smuk se os. Guys, hey guys, face me. Okay, så vi prøver at finde et sted, hvor vi kan komme ind. Der er en masse promoters, der er rigtig påtrængende, og prøver at få til deres bil, hvor de følger efter os. Det var det tilbud, du fik i går. 2 drinks, 6 euro, frishisha, free champagne. Skål, Ahmed! Skål, Philip! Skål! Okay, vi er nu på den her natklub, og vi skal nå at spørge nogle mennesker om, hvor de tit går på klubkant, og hvad de godt lide at drikke, og hvordan de fester generelt. Kom! Als je bitch wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank. Han synes, det er en god regel, at man ikke må drikke på gaden. Jeg forstod ikke, hvorfor. For Spanien ligger det helt naturligt at nyde alkohol i hverdagen i middagsbordet, og diverse fastfoodkæder som Burger King og McDonald's har øl på menuen. Nattelivet i Madrid byder på diverse aktiviteter, selv på hverdage. De unge i Madrid drikker i offentligheden, på trods af, at det er ulovligt. Derfor vælger de at tage til parker eller andre offentlige, lidt afskærmede steder for at gøre det. Kom så Peter med. Lige ham. Jeg ved hvor der. Sing. Tú eres quien a mí me hace soñar.